kiss for you. Halløj, velkommen til den her video. Nej, jeg kan ikke se noget, men det er lige meget. Ja, lige præcis, Emil. Du må heller ikke vente om endnu, okay? Okay. Perfekt. Fordi jeg står nemlig og kigger den her vej, fordi at jeg skal vise jer derude noget, og jeg skal vise Emil noget. Vi har nemlig set, og det er simpelthen så fedt, at I derude, I godt kan lide, når vi laver de der 1 dollar hus versus 1 million dollar hus og sådan noget der i Minecraft. Og nu, der er det en ny en af den slags, men det er med noget, der er ret fedt. Ikke også, Emil? Ja, ja. Og jeg har ikke set Mikkels endnu. Nej, det har du nemlig ikke. Men ja, okay. Hvad er det egentlig, vi står på? Det er en vinge. En vinge? Det er en vinge til noget, der er ret sindssygt. Prøv, bare vent om, bare vent om. Se, nej, det er jo så. Det grimt. Hvad? Og mit, det bliver meget federe. Og husk, at jer der ser med, I skal skrive ned i kommentarfeltet, hvilket fly af mig og Mikkels, I synes, der er mest værd. Ja, lige præcis. Eller bare ser sejst ud. Ja, hvilket der er sejst, det gør det. Men det her, det er altså mit fly, mit privat fly. Lad os lige hoppe ned fra vingene her. Du kan bare bruge den der motor. A380. Det er en A380 model, ja. Jeg har bare en A500. Haha. Okay, se. Og hvad siger du? En A300? Nej, hvad siger du? Ikke noget. Okay. Men ja, det her det er flyet. Så er det meningen, jeg skal stå velkommen ombord. Tak her. Ej, lige inden vi går videre ind, så ja, vi plejer jo at nævne en random, en af jer derude, som subscriber til vores kanal. Så husk lige, subscribe lige til vores kanal. Så kan det jo være, at du bliver nævnt i vores video næste gang og bliver dagens subscriber. Men i dag, det vil vi gerne nævne Cornelius, som skriver, I er de bedste. Og tusind tak, Cornelius. Men du er altså også den bedste, Cornelius. Det er du og altså. Og hvis I derude gerne vil nævnes i en video ligesom Cornelius, så skal I bare subscribe på vores YouTube-kanal ved at trykke på den der røde abonner-knap inde på kanalen. Yes, lige præcis. Ja, okay, super. Så det, du kommer ind i her, Emil, det er simpelthen... Prøv lige. Hvad laver du? Hvorfor går du? Går du bare og drikker vand, eller hvad? Jamen, jeg har hørt, at i de her varme dage, der er det vigtigt. Og jeg mener, det er virkelig vigtigt. Det er det også. Altså, rigtig, rigtig... Du skal da ikke hugge min... Vigtigt at drikke vand. Jamen, ikke hug. Sådan der. Og så skal han lige have et fjernsyn igen. Super. men ja, altså prøv at se, Emil. Har dit fly måske fjernsyn, var ved sæderne? Den har noget sejere. Okay, det glæder jeg mig til at se. Nå, i hvert fald, så er det bare sæder hele vejen ned af her. Men... Emil? Hej, Emil. Hvad laver du? Okay, kom Emil. Se, og så hvis vi kigger dernede af, så er der sådan set også bare en masse sæder, okay? Det er rigtig, rigtig stort fly. Hvor meget sagde du, det her fly var værd? Hvad var det nu? Det var rigtig, rigtig mange, en million dollars, tror jeg. Men ja, i hvert fald, så er der en overetage her. Den er sådan lidt til os, der ejer flyet, eller til mig, sådan set, ja. Fordi, ja, det er det bare, okay, Emil? Det kan være, du vil starte med at gå den her vej. Den her vej, ja. Så er der lige sådan en lille... Ja, det ved jeg egentlig ikke, hvad er. Det kan jeg ikke huske. Ja, i hvert fald, så er cockpittet her, Emil. For gammel. Wow! Det ser excited ud. Jo! Prøv at se alle de knapper, der er og sådan noget. Det er nice, ikke? Jo, mega. Men det skal du nok ikke lige røre ved, Emil. Okay, se, det her det er til personale, Emil. Så der sidder personale. Vi må nok lige lukke døren igen. Sådan der, perfekt. Ja, så bare kom den anden vej, Emil. Kommer du med? Hvad laver du? Emil, kom med. Jeg skal vise dig flyet. Mikkel, har du drukket de der vand, jeg gav dig? Nå, nej. Det skal jeg. Hvad laver du? Det er vigtigt. Sådan der, okay, super. Kom den her vej. Perfekt. Se, der er en masse, det er sådan teknikrum og sådan noget der. Det, ja, det går vi bare lidt forbi. Teknikrum, bla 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 bla. Så går vi den her vej, og... Ja, det er bare sådan, det er et bad egentlig. Det okay, Emil. men ja, den her vej, så er der... Det er rimelig stort. Det er kæmpestort, vi er ikke engang nede i enden endnu.
Hele vejen hernede er vi i enden, okay? Det her, Wow. det er enden, og så er der lige sådan ned der. Det er Hvad sådan, er det her? Hov. det er en elevator. Det er en elevator, Emil. Så. Se, så bare gå den her vej. Se, så kan vi gå ned her, okay? Kommer du? Se, vi har været hele vejen igennem, okay? Og nu skal vi hele vejen herned. Er du med? Yes, sir. Super. Se, når vi så er hernede, så kommer der et køkken, tror jeg vist. Nej, det var ikke her. Ej, hvor cool. Nå, ja, okay. Anyway, så kan man altid lige se der. Ah. Ja, Emil. Du tømmer min vandtank. Ah. Er du sindssyg, Emil? Hvad laver du, Emil? Emil, hvad laver du? Ikke noget, Emil. Skriver du med vand? Okay, prøv lige vand. Sådan der, Emil. Så. Det. Ja. Og vi kan faktisk tegne sådan her, Emil. Du skal bare holde knappen nede, egentlig. Sådan der. Så skriver jeg lige hurtigt. Emil. Sådan der. Noget i den stil der. Hvad er der skrevet? Mikkel er sådan ond smiley. Hvad? Nå, okay. Anyway, Emil. Vi er overhovedet ikke færdige nu, Emil. Følger du med? Altså, Emil, prøv at gætte, hvor mange passagerer, der kan være på det fly her. Bare prøv at gætte, Emil. Emil? Så... Hvad laver du? Ikke noget. Hvad skrev du? Mikkel F.I. Der står fly. Nå. Jeg dækker lige vinduet til. Ej, lad være med det, Emil. Okay. Bare kom, Emil. Vi ødelægger flyet endnu mere. Bare kom, Emil. Kommer du? Super. Okay. Prøv at gætte, hvor mange der kan være på det fly her. Hvis vi bare løber igennem det sådan her. 350. Oh my god. 350, er det dit seriøse svar? Er det dit seriøse svar, Emil? Prøv lige at komme med ud en gang her. Sådan der. 350, er det dit seriøse svar? Okay, så 400. Emil, der kan være 2000. Hvad sagde du? 2000, siger jeg dig. Det kan der også være i mit fly. Ja, jeg glæder mig til at se det faktisk. Så, men det her, det er mit fly, Emil. Nå, Emil, er du klar til at vise dit fly? Ja, Mikkel? Ja? Er det fordi, at jeg har brug for hjælp til noget? Brug for hjælp? Okay, til hvad? Til hvad? Jeg vil bare lige høre, om du vil hjælpe mig. Det kan jeg godt. Hvad det er? Okay, det er fordi, det her, det bliver seriøst genialt. Okay, kan du trække det der håndtag der? Ja, hvad det er? Bare gør det. Det er fordi, at så... Nu sker der spændende ting. Ja. Fedt. Hvad? Så... Ej, Mikkel, hvad har du lavet? Hvad jeg har lavet? Du trak lige håndtaget. Du har fuldstændig... oversmadret mit fly. Nøj, hvor ser det cool ud. Ser det cool ud? Mikkel, nu er den jo ikke lige så meget værd, er den det? Nej. Nå, ej, altså... Mikkel, hvad lavede du? Ved du hvad? Ej, det er ligegyldigt, Mikkel. Du siger jo, dit fly det er federe. Så det... Ved du hvad? Så får præcis, jeg præcis, Mikkel. Så får jeg jo bare det, kan jeg ikke det, eller? Ja. Jo, selvfølgelig skal vi se det. Ja, jeg er mega klar. Hvad er det, du har taget mig med til her, Emil? Mikkel, er du klar? Tra-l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 a
forventninger. Okay. 3, 2, 2, 1, ja. 1 og en halv, 1 en kvart, ja, ja. Kig om nu, ja! Ja! Hvad? Er det ikke bare fantastisk? Velkommen, kom, ombord. Hvad? Hov, vent lige. Jeg er i chok.
Jeg er i chok, Emil. Kom, Emil, hvorhen er du? Jeg er i kæm... Jeg er i chok. Ja, det er flot, ikke også? Se, det er også de op og det hele. Og det er så herinde, hvor man står og styrer flyet. Styrer dem? Ja, det er den, du styrer med. Ja. Hvad er det her? Det er roret. Eller nej, det er propellen. Ah, 2 sekunder. Det her, det er lige, hvad der effekter det hele. Nå, ja. Så kan man lige trykke på den. Ja. Er det ikke fantastisk? Jo. Det var okay, jeg smadrede dit fly, så ikke også, når nu vi har det her. Okay, jer der ser med, prøv lige at skrive, hvilket fly I synes, der er sejst. Ja, gør det. Det her, det er nemlig et træfly. Ja, lige præcis. Så, det er jo meget godt af det. Så. Jeg tror også godt, man kan være 2 personer her, hvis vi lige klemmer os sammen. Ej, Emil. Emil, jeg har simpelthen den fedeste ting. Hvad er det? Det er en overraskelse til dit fly, okay? Står her, okay? Okay, ja. Okay, og jeg skal nok sige til, okay? Okay. Og når jeg siger til, så læser du det der op, okay? Okay, så læs op nu, Emil. Tralalalal, må jeg gerne springe det der over? Ja, bare gør det. Okay, det sygeste kommer lige om lidt. Ja, de højeste forventninger. 3, 2, 1, 1,5, 1,25, kig op nu! Woohoo! Kabunga! Vent, er du glad? Det er fantastisk. Åh, gud. Kan jeg ikke gøre et eller andet? Altså, så... Mere TNT? Oh my god, Mikkel, du ved, jeg elsker TNT. Ej, er det seriøst, Emil? Kan jeg ikke gøre et eller andet? Emil, prøv lige at bygge et eller andet, du elsker højt. Sæt en blomst. Okay. Oh, nej. Sæt lige en... Sådan der. Så. Hvor blev den af? Den blev sprunget i luften her. Hvad gjorde den? Den blev sprunget i luften. Hvad gjorde den? Den blev sprunget i luften. Bare du ikke springer den her blomst i luften, Mikkel. Den der blomst, så siger det. Hvad? Den sprang ikke i luften, Emil. Se, jeg har den lige der. Tak, Mikkel. Det var slet. Så ja. Nu så står vi da tilbage uden nogen fly. Ja. Jeg synes, det går sådan her hver gang. Det gør det lidt, ikke? Så ja, i hvert fald, så skriv ned i kommentarfeltet, hvilket fly I synes, der er fedest. Hvem skal vinde den her? Altså... med det træfly der. Og så husk da lige at blive medlem af Trier-familien. Subscribe lige på vores YouTube-kanal. Altså, det er det, man gør, ikke også? Subscribe lige. Så har du jo også mulighed for at blive dagens subscriber. Så ja, du kan jo subscribe på vores kanal lige her. Og så kan I se en af vores andre videoer ved at klikke på den, der kommer frem lige her. Så klik på den. Den er mega sej. Klik på den nu. Yes. Og så se, vi husker at være gode mod hinanden. Der skal være plads til alle. Lige præcis. Vi ses. Hej. Hej.